sad og forberedte noget undervisning den 28. august. Og mens jeg gjorde det, der var der igen 13 syrere, som måtte lade livet for IS, fordi de tilhører Jesus. Øjenvidner fra landsbyen fortæller, at de blev forsamlet for en folkeskare, fik muligheden for at vende tilbage til islam, men svarede, at de aldrig ville fornægte deres herre og frelser. Resultatet blev, at de blev groft mishandlet, og derefter korsfæstet og halshugget. Alt sammen med bøn på læberne. Det er nærmest en overmenneskelig reaktion, og det er en trist historie. Det kommer lidt lille, fordi hvad er det, de her folk har set? Hvordan vil jeg selv reagere i den situation? Det stiller spørgsmål. Apostlen Peter, han blev også korsfæstet, da han døde. Og han blev da korsfæstet med hovedet nedad, fordi han bad om det, fordi han var ikke værdig til at dø på samme måde som sin herre på et kors. Igen den her overmenneskelighed. Men det var jo ikke første gang, at Peter fik muligheden. Det var heller ikke anden, det var heller ikke tredje. Det her, det var fjerde gang, at Peter han kunne dø med den bekendelse på læben. De første 3 gange, der fornægtede han Jesus den nat, da Jesus han blev forrådt. Men den fjerde gang, der havde han altså set noget, som gjorde ham i stand til at møde døden. Det gjorde han, fordi han havde set, at det var langt mere værdifuldt at dø med Kristus, at blive tortureret med Kristus, end at leve uden ham. Det var det Peter han havde set. Og det perspektiv kan vi tage ind i vores liv. Det er lidt ligesom, hvis vi havde et gammelt møbel stående over i hjørnet. Et smukt møbel, men vi havde dog vendet os til det, og det var da en del af vores dagligdag. Og pludselig så kommer der en antikvar og siger, det er verdenshistoriens mest unikke møbel. Vi vidste bare, at vi har måske ikke glemt det. Det er unikt at have Jesus som frelser. Folk er villige til at dø for det. Sug det til dig.